Schneider Electrics nye sikkerhedscontroller XPS MCM. Sikkerhedscontrolleren den er modulær, så det vil sige, at vi kan udvide den til rigtig store løsninger. Kommer som standard med en CPU-enhed, som jeg holder i hånden her. CPU'en den kan håndtere fire sikkerhedsfunktioner, hvis det skal være kategori 4 performance level E. Men den har 8 sikkerhedsindgange onboard. CPU'en kan også håndtere op til 2 sikkerhedszoner på en maskine. Og den kan udvides med op til 128 sikkerhedsindgange. Det vil sige, at vi kan lave 64 sikkerhedsfunktioner og op til 16 sikkerhedszoner, hvis vi skal være performance level E, kategori 4, i henhold til standarden 13849-1. En af fordelene ved at bruge en sikkerhedscontroller, det er, at en sikkerhedsapplikation nu kan programmeres. Det vil jeg vise senere, hvordan vi kan programmere vores løsning via konfiguratoren, som hedder SoSafe, som er et gratis stykke software. Som fortalt, så er vores sikkerhedscontroller den er modulær, så det vil sige, at vi kan sætte forskellige specialmoduler på vores sikkerhedscontroller. Derved kan vi håndtere alle former for sikkerhedsfunktioner på en maskine. Det kan være lågekontakter, det kan være lysgitre, det kan være tohåndstryk, sikkerhedsscanner. Vi har faktisk også mulighed for at kan lave muting, når vi har med lysbomme eller lysgitter at gøre i vores sikkerhedskontroller. Et andet specialmodul er vores hastighedsovervågning. Den måde, vi laver hastighedsovervågning på, er på to forskellige måder. Enten via en sikkerhedsenkoder, som man også kan købe ved Schneider Electric, eller via to induktive aftaster, som vi kobler på vores sikkerhedskontroller. En anden fordel, som man har, når man bruger programmerbar sikkerhed eller konfigurerbar sikkerhed, er, at vi kan lave kommunikation op til en PLC. De muligheder, vi har for kommunikation, jamen det er enten Ethernet IP, Ethernet TCP IP eller en Modbus. Fordelen ved at putte løsningen på netværk, jamen det er al monitoreringen fra vores sikkerhedskontroller, jamen det får vi over i vores PLC, så der er mulighed for at kan overvåge vores maskine via HMI'en, altså få direkte at vide, hvad er det for en dør, der er åben, hvad er det for et lysgitter, der eventuelt vil være aktiv. Vi har selvfølgelig også mulighed for at få andre former for status over i vores PLC og vores sikkerhedskontroller i RUN. Vi har faktisk også mulighed for med vores nye sikkerhedskontroller her, XPS MCM, at tale sikkerhed fra CPU til CPU. Hvis man forestiller sig, at man har en linjestyring, hvor der er mange individuelle maskiner, som har individuelle dørkreds, så kan vi faktisk lægge en forbindelse imellem vores sikkerhedskontroller, som vil gøre, at vi kan lave en global nødstop på vores maskine. En anden fordel, vi har, er faktisk også, at vi kan lave distribuerede IOs med vores sikkerheds-CPU. Som fortalt, så kan den håndtere op til 128 sikkerhedsindgange. Det gør vi ved et ganske simpelt sender-modtager-modul, og derved forlænger vi den interne bus, der er i sikkerhedskontrolleren. Vi kan håndtere op til 6 distribuerede øer med den samme CPU. Og imellem de distribuerede øer, jamen, der kan der være op til 50 meter mellem vores sender-modtager-moduler. Hele strengen den må blive op til 250 meter lang. I vores PLC'er er der allerede færdige funktionsblokke, der kan håndtere den datakommunikation, vi får fra vores sikkerhedskontroller via kommunikationsmodulerne. En fordel ved vores XPS MCM, jamen det er, at vi altid starter med det samme modul. Det vil sige, hvis man har en lille styring, jamen så kan man nøjes med at bruge sikkerhedskontrolleren. Og skal man udvide sin styring, jamen så er det bare at sætte specialmodulerne på via lasken hernede i bunden. Det, jeg vil vise jer nu, det er, hvordan vi konfigurerer vores sikkerhedskontroller XPS MCM via softwaren eller konfiguratoren, som hedder SoSafe. Jeg vil vise jer, hvordan man programmerer eller konfigurerer en standard lågestyring. Tidligere jamen, var det jo lavet med et standard sikkerhedsrelæ. Nu skifter vi selvfølgelig sikkerhedsrelæet ud med vores sikkerhedskontroller, og vi stopper maskinen via vores kontaktorer.
Jeg hopper over her og laver vores konfigurering. Først så åbner man et nyt projekt via softwaren. Og default kommer softwaren altid med CPU'en, som altid vil være den samme, uanset hvor stor projektet det er. I det her tilfælde, jamen, der har vi ikke nogen IO-kort på, men havde vi haft det i vores konfiguration, jamen, så er det bare at vælge de her moduler, som man nogle gange skal bruge til sin løsning. Jeg fjerner lige modulerne igen. OK, og nu er vi faktisk klar til at programmere eller konfigurere. Vi skal finde de moduler, der passer til den sikkerhedsfunktion, som vi skal have på vores maskine. Altså i det her tilfælde en ganske almindelig lågekontakt. Den finder jeg inde i vores konfigurator og trækker den ind på programmeringsgriden. Jeg skal konfigurere vores indgange på controlleren, og der kommer softwaren allerede og foreslår, hvad det er for nogle indgange, vi har til rådighed. I og med, at vi vil lave en Performance Level E kategori 4 løsning, jamen så skal vi også have fortalt vores controller, at den skal generere nogle testpulser, så vi kan opretholde det høje sikkerhedsniveau. Det gør jeg via funktionen her. Og indgang nummer 2 skal også sættes op til at have en testpuls. Og nu er jeg faktisk færdig med at lave min sikkerhedsindgang, som var vores lågekontakt. Nu skal vi have fundet vores kontakter inde i konfiguratoren, og dem finder vi under udgangsmodulerne, og funktionsblokken hedder OSSD. Det trækker jeg ind på vores programmeringsskridt. Og jeg skal selvfølgelig også have sat op, hvad det er for nogle udgange, vores controller nogle gange skal stoppe. Sådan der, nu har jeg allerede konfigureret vores udgange. Når vi konfigurerer blokken, der håndterer vores udgange, jamen den kommer default og foreslår indgangen, som kontrollerer, at vi eventuelt vil have svejste kontaktorer. Jeg konfigurerer vores indgange op med vores udgang, og det er bare at trække en snor mellem de to komponenter. Og nu har jeg faktisk allerede lavet en løsning til, som I kan se her, med ganske almindelig lågekontakt. Der, hvor man skal begynde at bruge sikkerhedskontroller, det er, når man har 2, 3 eller flere sikkerhedsfunktioner, så skal man til at overveje at bruge en sikkerhedskontroller, fordi det giver mindre fortrødning, og det gør også arbejdet lettere rent dokumentationsmæssigt. I konfiguratoren, jamen der ligger der forskellige logiske funktioner, der gør, at vi kan stoppe maskinen individuelt. Så hvis jeg nu trækker en anden blok ind, jamen så vil jeg faktisk lynhurtigt kunne lave en konfiguration, der indeholder for eksempel 2 lågekontakter. Jamen så trækker jeg bare endnu en gang en lågekontakt ind på gridet, sætter den op, ligesom jeg gjorde før, og sætter vores testpulser op. Og også den anden indgang får en testpuls. Og dem trækker jeg så op til vores anden funktion her. Og det vil sige, at det jeg har lavet nu, der har jeg allerede lavet en løsning, der faktisk indeholder 2 lågekontakter. En anden fordel ved at bruge programmerbar sikkerhed, jamen det er, at vi har timer- og tæller-funktioner i vores konfigurator. Så det vil sige, at vi nu har mulighed for at kan lave en sikker stop af vores frekvensomformer, hvis vi ikke lige ønsker, at frekvensomformerne dør lige med det samme, men vi lige skal nå at sende et stopsignal til dem. Der er også mulighed for at kan lave forskellige sikkerhedsfunktioner, som er vanskelige at lave, når man laver en standard løsning. Vi kan fx tage sådan et enabling switch her, som vil kunne gøre, at vi kan gå ind og overrule noget af sikkerheden på vores maskine. Så hvis vi lige trækker vores sikkerhedsmoduler ud her og sætter en over-funktion ind i vores løsning, trækker jeg ind på gridet her. De sletter lige vores trækker jeg ind med op her.
Og det jeg faktisk laver nu, det er at vores maskine nu, hvis vi har haft et enabling switch med ind i maskinen, det vil sige, at nu kan vi faktisk køre med vores maskine, selvom lågekontakterne eller lågerne, de er åbne på vores maskine, ved at vi har vores håndtag med ind i maskinen, jamen så kan vi faktisk køre med maskinen stadigvæk. Men ganske nemt at programmere. Igen, vi trækker den sikkerhedsfunktion ind på griden, som vi skal bruge, og vi konfigurerer vores indgange, hvor det er, de nu skal monteres op på vores sikkerhedskontroller. En anden fordel ved sikkerhedskontrolleren, det er, jamen vi har allerede, vi kan se, hvad det er for nogle klemmer, vi bruger på vores skal bruge på vores sikkerhedskontroller. Det står allerede default inde i vores program. I sikkerhedssoftwaren SoSafe, jamen der ligger der alle funktioner, som man kan forestille sig, man skal bruge til at konfigurere en sikkerhedsløsning. Det vil sige, at vi skal kun have én komponent på lager, som kan håndtere alle former for sikkerhedsfunktioner. Tidligere, jamen der skulle man have specialmoduler, sikkerhedsrelæer her til for eksempel tohåndstryk, jamen de ligger allerede default inde i vores SoSafe konfigurator. Der er også nogle gange, hvis man bruger lysgitter, jamen så skal det også være specialmoduler, man har til det. Hastighedsovervågning, jamen det er et helt tredje modul. Ved at bruge XPS MCM, jamen der har I altid en komponent på lager, der kan håndtere alle sikkerhedsfunktioner.